Hvis du nu skal arbejde hjemme de næste 14 dage, er der et par ting, du skal være opmærksom på. En af de vigtigste ting, det er at sørge for at komme ud og bevæge sig og røre sin krop. Komme ud i naturen. Bare sørg for at holde god afstand til andre mennesker, så er vi sikre på, at du ikke smitter eller bliver smittet. Udover det, så er det en rigtig god idé at få lavet noget træning, når du sidder hjemme ved spisebordet. Og hvis du følger med, så skal jeg vise dig, hvordan du super nemt og enkelt kan sørge for at holde smerter væk fra ryg og nakke. Hej alle sammen. Jeg håber, at nogen, der er med i dag, også var med i går og fik set, hvordan man optimalt set sidder her ved sin hjemmearbejdsstation. På trods af, at man kan sidde nogenlunde fornuftigt, hvis man ellers arbejder med de ting, som man går, så er det selvfølgelig ikke optimalt og ikke lige så godt, som når man sidder på sit almindelige kontor med hæve-sænke-bord osv. Derfor er det vigtigt, at man forebygger på andre måder. Og en af de måder, det kunne fx være træning, eller som vi snakkede om i går, at være meget opmærksom på, hvordan man skifter arbejdsstilling. Smerter i kroppen, når man sidder ved sin arbejdsben her, vil typisk være smerter i lænderyggen. Det var det, vi snakkede om i går, hvis I kan huske det, at man kommer til at sidde og hænge i sin ryg. Så det er enormt vigtigt, at man kommer op og sidder her. Og den anden position, man typisk får problemer med, det er nakkeområdet og skulderområdet, hvor man kommer til at være meget stiv og ufleksibel i sin krop. Det første, jeg vil prøve at snakke lidt om, det er omkring vores nakke. Det, der sker, når vi får ondt i nakken, det handler jo som regel om, at vi sidder i den samme stilling i mange timer, eller i hvert fald lang tid i træk. Udfordringen er, at musklerne står og spænder, det vil sige, at de lukker statisk sammen om blodstilførslen, og på den måde kommer der ikke ny ilt og ny næring ud til musklen. Musklen holder jo ikke op med at arbejde, så du bliver ved med at sidde på den samme position, men dine muskler arbejder ved at danne en masse mælkesyre. Det er den mælkesyre, du kan mærke i dine muskler som sådan en brændende, svigende smerte. I nogle tilfælde går det op og bliver hovedpine, og så er man for alvor hårdt ramt af den her belastningsproblematik. Den første øvelse, jeg egentlig vil snakke med jer om, er en øvelse, som I skal prøve at lave ret hyppigt. Og nu kan jeg ikke se jer. I kan se mig, så I kan nøjes med at grine af mig. Det handler om, det er virkelig at lave en flot dobbelthage. Så det man gør, og hvis man gerne vil styre den lidt, det er, at man kigger lige ud, så ens øjne ligesom bliver ved med at have den samme retning, og så trækker man hovedet baglæns. Så får man sådan en fin, flot dobbelthage her, og så kommer man ud igen. Og prøv at arbejde sammen med mig, mens I gør det. Når I kommer ind her, så holder I den lige et par sekunder, 4-5 sekunder, og kommer ud igen. Hvis I forestiller jer Eiffeltårnet og en stor kugle på toppen af det, så svarer det til, at det er jeres ryg med jeres hoved ovenpå. Hvis I forestiller jer, at den her kugle er ved at vælte ned ad tårnet, altså det er herude hele tiden, så kan I næsten forestille jer, hvordan musklerne her på bagsiden og ledene virkelig bliver udsat for en masse tryk. Og det er, at de prøver ligesom at udligne det tryk. Typisk når man laver den her øvelse, så gentager man den 10 gange. Man skal ikke presse den helt vildt, det skal ikke være smertefuldt på nogen måde, men man må godt prøve at komme så langt tilbage, så man bliver helt lige her på bagsiden af nakken. Når man laver de her 10 gentagelser af denne her øvelse, det må man gerne gøre rigtig hyppigt. Så snart man synes, man begynder at blive lidt stiv eller øm i ryggen eller nakken, jamen så laver man lige de her, det hedder retraktioner på et fint ord, eller dobbelthageøvelse med et knap så fint ord. Og det kan man i virkeligheden ikke gøre for meget. Så hver gang man ligesom føler, at nu stivner jeg lidt til, så kan man lige sidde og arbejde med den her. Og man kan sagtens sidde og arbejde, man kan sagtens tage en telefonsamtale, mens man laver de her øvelser. Eller i hvert fald den her kan man godt. Så det handler lidt om at udligne trykket i rygsøjlen. Det handler lidt om at få en lille smule gang til blodtilførslen, og så handler det om at få hovedet på plads, kan man sige, på toppen af tårnet. Den næste øvelse handler så en lille smule mere om bare at få gang i blodtilførslen. Det er en meget, meget banal øvelse, en meget simpel øvelse. Det handler om, det er i virkeligheden bare at rulle skuldrene. Godt. Hele vejen rundt. Man tager 3 gange den ene vej, og så tager man 3 gange den anden vej.
Man vil gerne presse det sådan, så man virkelig presser skuldrene baglæns, virkelig får dem op til ørerne og kommer ned igen. For hver 3 gange holder man en lille pause på et par sekunder, så cirkulationen lige får lov til at komme i gang, og så kører man den modsatte vej. Det gør man også de her 10 gange i alt. Så nu har vi arbejdet med at få hovedet tilbage på plads. Vi har arbejdet med at få gang i cirkulationen. Det næste, der sker, det er, at vi skal gerne tvinge musklen til at slappe af. Og den bedste måde at tvinge musklen til at slappe af på, det er i virkeligheden at lave strækøvelser. Og nu ændrer jeg lige min position lidt smule. Så når man laver strækøvelser i det område heroppe, så vil vi gerne ligesom arbejde med hele muskulaturen, hele vejen rundt fra halsen og hele vejen om til rygsøjlen. Så hvis I sætter jer ned på jeres stol, hvis I ikke gør det i forvejen, tager fat om stolkanten med jeres venstre hånd, læner jer en lille smule ud til jeres højre side, tager fat med højre arm omkring hovedet, så trækker I lige så forsigtigt her. Det skal ikke være smertefuldt, men det skal være sådan, at I kan mærke et stræk her fra øret på siden af halsen og ud mod skulderen. Det stræk holder vi i 20 sekunder. Man må gerne tage en dyb indånding. Pust langsomt ud, og man kan faktisk næsten fornemme, når man så puster ud, hvordan musklen den giver slip. Når vi holder det stræk i 20 sekunder, kommer vi ud af strækket. Vi venter et par sekunder, og så kommer vi ned igen. I det samme stræk. Holder det 20 sekunder en gang til. Husk vejrtrækningen. Dyb indånding. Og jeg kan se, hvordan min krop slapper lidt af, når jeg puster ud. Yes. Og det gør man 3 gange på hver side. Så når man har lavet det til den ene side, så tager man selvfølgelig fat her og laver det til den anden side. Og jeg vil lige sige til jer, at jeg har lavet et lille print, eller et lille skriv, så jeg sender en mail til jer bagefter med øvelserne og også hvor mange gentagelser I skal lave. Så det her, det var strækket lige til siden. Hvis vi laver den samme øvelse igen, holder fast med jeres venstre hånd om stolkanten, kommer ud til siden, og så i stedet for at trække lige til siden, så trækker I hovedet en lille smule fremad. Den vej ned mod højre knæ. Så vi kunne mærke, at efterhånden som I kommer længere og længere ned, så flytter strækket sig fra siden af halsen og længere om i nakken og ned mod skulderbladet. På samme måde som før, så holder vi strækket i 20 sekunder. Man må gerne tage en dyb indånding undervejs, hvor man puster ud. Slapper man godt af, og så kan man få strækket en lille smule længere. Igen, det må ikke være smertefuldt, men man skal kunne mærke strækket. Og ligesom før, gentager vi det 3 gange, og gør det selvfølgelig det samme i modsatte side. Nu har vi haft lige til siden, vi har haft den her skråmuskel, hvor vi kommer ind på omkring skulderbladet. Nu skal vi lave en ny øvelse, som handler mere om rygsøjlen. Og sætter ham lige med siden til igen. Det jeg gerne vil her, det er i virkeligheden, at jeg gerne have til at falde sammen i ryggen. Hæve hovedet. Så tager I fat med en hånd her, og presser hovedet en lille smule fremad. Eller nedad, om I vil. Her vil I mærke et stræk. Nogle mærker det i nakken. Nogle mærker det her imellem skulderbladene. Nogle mærker det helt nede i lænden. Det kommer lidt an på, hvor muskulaturen ligesom er strammest. Igen holder man 20 sekunder. Tager en dyb indånding. Og ører lige presset en lille smule, når man puster ud. Og også her gentager man selvfølgelig øvelsen 3 gange. Så nu har vi haft siden af halsen, vi har haft ned mod skulderbladet, og vi har haft rygsøjlen. Den sidste del af nakke-skulderhovedet, der er væsentligt at arbejde med, det er jeres halsmuskulatur. Mange gange så kommer vi til at sidde herinde, og vi kommer til at sidde med hovedet skudt frem, som vi har snakket om. Og det gør faktisk, at halsens muskulatur, som sidder herinde, den bliver meget, meget stram.
Det I gør her, det er, at I tager fat igen i stolkanten hernede under, så skulderen ligesom bliver fikseret. Og så læner I hovedet først til siden, drejer hovedet mod den modsatte side, og så begynder I at tage hovedet baglæns. Her. Vi kunne mærke et stræk her i halsen. Lige her, hvor jeg mærker her. Og igen. Dyb indånding. Og pust ud. Så man ligesom får øget strækket. Og på samme måde som alle de andre øvelser, så er det vigtigt, at man gentager øvelsen 3 gange. Rent videnskabeligt, så ved man, at 3. gang man laver øvelsen, så er det der, den virkelig slipper. Lige så vel som man ved, at de her 20 sekunder ligesom er der, hvor man har det optimale stræk. Man får altså ikke noget ud af at strække 30 sekunder eller 2 minutter. Stræk 20 sekunder, 18-20 sekunder og gentag 3 gange. Det er rigeligt. Husk at tage begge sider med. Det er selvfølgelig også væsentligt. Når vi nu har snakket rigtig meget om vores nakke og skulder, så er det selvfølgelig også væsentligt, at vi arbejder en lille smule med vores lænd. Lænden er også stærkt belastet. En af de ting, der er forholdsvis simpelt at arbejde med, og igen på samme måde som det er med nakken, jamen, så handler det også rigtig meget om at få udlignet trykket i rygsøjlen. Og det man arbejder med her, det er i virkeligheden bare sådan nogle små kip. Man kan gøre det siddende. Nu har vi lavet så mange øvelser siddende, så med fare for, at I ikke længere kan se mit hoved, når jeg rejser mig op, så kan man også gøre det stående, hvor man simpelthen arbejder med at komme baglæns der. Stille og roligt pres lænden fremad og ryggen baglæns. Det handler igen om at udligne trykket, ligesom vi gjorde med den første øvelse i nakken. Her er det bare lænden, vi arbejder med. Man gør det igen, typisk med en 10 gentagelser, holder en lille pause og gentager det 10 gange igen. Hvis I vælger at gøre det på stolen, så kan I sagtens gøre det, mens I arbejder videre. Og derfor må man også gerne gøre det hyppigt, altså flere gange om dagen. Sådan rent videnskabeligt, så ved man faktisk, at hvis man gør det her 2-3 gange om dagen, altså går de her øvelser igennem, så kan man fjerne op mod 50% af de spændingsrelaterede hovedpiner, der er der. Så det er virkelig et effektivt middel mod skuldersmerter og hovedpiner. Og det udligner altså også noget af det tryk, der er i rygsøjlen, så risikoen for at få mere alvorlige problematikker i ryggen vil også blive mindre. Udover træning, så er der en masse andre ting, man også kan gøre for at minimere smerterne. Vi snakkede lidt om i går det her med at bevæge sig. Lad være med at sidde for lang tid ved jeres computer. Uanset hvor god ergonomi I har selv på kontoret, så kom op, bevæg jer, stå op ved jeres plads, tag jeres telefoner, når I snakker i telefoner, bevæg jer rundt, eventuelt med et headset. Det er også noget af det, der virkelig gør en stor forskel. Endelig så er sådan noget som en god varmepude, et dejligt varmt bad midt på dagen, hvor man igen får stimuleret blodcirkulationen med til at løsne en masse op for de muskulære spændinger, man måtte få i løbet af en arbejdsdag. Og et sidste element, man også kan arbejde med, det er at købe eller få fat i en lille robotbold, man kan også bruge, eller en lille træningsbold, en lille pikbold, eller man kan principielt også bare bruge en tennisbold, og simpelthen sidde og massere nakke-muskulaturen for at få cirkulationen i gang. Som I kan høre på mig, så handler det jo rigtig meget om cirkulation. Cirkulationen og kroppens egne evne til at lave den her udskiftning af næringsstoffer og ilt osv. er afgørende for, hvordan man har det, når man sidder. En af de allerbedste måder at få et godt i hele kroppen, et godt blodcirkulation, det er at komme ud og bevæge sig og få pulsen op. Altså løbe en lille tur, gå rask tempo, få armene med, hvis du har gåstaven, så brug dem. Cykel er ikke så godt, fordi man kommer til at sidde meget statisk med nakken, så det er bedre at komme ned på fødderne og bevæge sig på den måde. I hvert fald lige til det her. Jeg tror, det er ved at slutte af for mine gode råd i denne her omgang. Vi har en yderligere seance omkring en af de skader, man ser meget hyppigt omkring tennisalbuer.